sammen, velkommen til den her video. I dag har vi Kira, vi skal lave trampolintricks, og Kira skal lige lave nogle tricks til os. Hvad synes du, jeg skal starte med? Og til kameramanden, der har vi storebror med. Det første trick, jeg vil lave, er en araber med baglænder på. Katrin, så må du bestemme et trick, jeg skal lave. Nej. Ja. Det næste er en morgensalto. Og det næste er en... Den her kan jeg ikke anbefale til jer, men det er en barani. Og nogle gange så kalder jeg den Abarani. Det var ikke meget på navnet. Ikke Abarani, det var mig. Okay, jeg lavede den 6 baglænder. Nå. Og den her kalder B, den 6 baglænder. Så ses vi i næste video.